Altså, Nias, er du organiseret som rådgiver over projekter? Alle projekter bliver bemandet af de fagligheder, man mener, der er relevante som projektleder. Og der er nogle projekter, hvor der næsten ikke er nogen fagligheder i, og så er der nogle projekter, hvor stort set hele husets fagligheder er i spil for at løse opgaverne. Klimatilpasningsprojekter er typisk sådan et projekt, hvor alle er med. Og der er der rigtig meget brug for, at der er nogen, der er i stand til at formidle de udsagn og løsninger, som der kommer fra de forskellige faggrupper, så de alle sammen kan forstå det, men også eksternt i forhold til de interessenter, der er på færre i sådan nogle komplekse projekter. Der er både i forhold til borgerne, men også i forhold til at få hydraulikerne til at forstå, hvad bygningsfolkene siger og sådan noget. Så kan man bruge ministerne til at oversætte, kan man sige, fra det ene sprog til det andet, eller fra den ene forståelse til den anden. Så der har de en stor rolle at spille.